Hej Lars. Vi har været herude siden i går. Hvad har vi lavet? Vi har lavet lejren klar til børnene. Vi har sat telte og bord og bænke og sager op. Ja. Og gjort det lækkert til børnene kom her i dag. Vil du vise os lidt rundt? Det vil jeg i hvert fald. Her er lidt kraftig regnvejr, så vi graver nogle render for ligesom at få vandet drænet væk. Så det lykkes at holde det hele klart. Vi samlede bord i går, så vi kan stå og lave mad og ordne andre ting og sager på. Så kan vi se over og lave klar til, så børnene kan sove herinde. Vi er alle sammen forskellige familier. Det er et af teltene, hvor de kan sove i. Vi har børnene sidder lidt af pinde. Vi har bål. Lavet arrangement til alle vores køkkenting. Lars, hvad er det egentlig, der får dig til at rykke 4 dage ud af kalenderen og tage ud og bygge lejr og være sammen med ungerne herude i skoven? Det er dels min egen datter, som er med i Bliv Naturligvis sammen med mig. Vores fascination af naturen, vores glæde for at gå på jagt, og også mig med fiskeri. Og for ligesom at vil give børnene en god oplevelse og fortælle dem, hvad det er, der fascinerer os af brugen af naturen. Og lige sådan kan lære dem, hvad kan man gøre i naturen, hvad kan man bruge naturen til, og hvordan, ikke mindst, hvordan passer vi på naturen. Og hvad får du selv ud af at være med? Jeg får en glæde af, at jeg ligesom kan se nogle børn og nogle andre mennesker, ikke kun deres, med os forældre, at børnene har haft en fed oplevelse. Fedt. Tak for rundvisningen. Tak for det.